Jo, alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave en unboxing video af Loot Anime fra marts måned af. Jeg har haft nogle forskellige Loot Anime'er, som jeg synes der var interessante, som jeg gerne vil vise jer. Så lad os begynde med det samme, fordi som jeg kan se her, så er der kommet rigtig mange gode ting, og man kan se boksen, hvordan den ser ud her. Og den månedens tema, altså marts månedens tema, hed Future, altså fremtiden. Og der var der noget fra Psycho Pass. Og der kan jeg se, det er en 2 GB USB flash drive. Så lad os prøve at tjekke den ud. Allerede casen her, den ser mega nice ud. Den står der fra Funimation. Og blandt andet, når nu jeg har abonneret lidt på Loot Anime, så vil jeg også gerne vise nogle af de andre månedernes Loot Anime. Men det kommer i de senere videoer. Men man kan se her, det er Denominator, tror jeg den kaldtes. Men jeg kan godt lide den. Haha, nice. Den er ret nice, den her. Og der er sådan en USB, som man kan se. Det er 2 GB, det er ikke så meget, men det er en ret god accessory. Det her, det er en virkelig god en, faktisk. Nu står der som Made in China, men fair nok. Altså, jeg kan stadig godt lide, at det er sådan en pistolagtig en fra Psycho Pass. En rigtig god serie, faktisk. Man kan helt klart anbefale Psycho Pass-serien. Den næste, hvad jeg kan se her, det er en manga, som hedder Clockwork Planet. Jeg har set animeen lidt af den, og jeg kan helt klart anbefale den, fordi den er lavet af den samme skaber, som har lavet No Game No Life, hvilket er en af de bedste animer, jeg har set. Jeg elsker den. Og Clockwork Planet, den er ret interessant. Den handler om, at hele verden, den er blevet lavet af gears, altså Clockwork Gears, i uger, for eksempel, der er de der små tandhjul eller sådan noget, så hele verden er lavet af tandhjul, og der er nogle forskellige folk, som vedligeholder den her kæmpe store verden af tandhjul. Og historien handler omkring den her dreng, som er sådan en ekspert i at reparere forskellige ting, og så møder han den her person her, som er en af de der form for AI-agtige tandhjuls, piger og ting, mate, er det mærkelige ting. Hvilket er den, men det er stadig en god serie, jeg kan helt klart anbefale den. Så yes, det var Clockwork Planet. Og den næste, wow, den ser nice ud den her, det er Arise, Ghost in the Shell. Nu er der ikke sådan noget bag på den, men det er en eksklusiv Loot Crate t-shirt. Og den ser mega nice ud, lad mig lige prøve at gå lidt mere tilbage. Man kan se det major her faktisk. Det er mega nice den her, det kan jeg godt lide. Den her er en størrelse large. Og faktisk som I kan se her også, det er også det fra en tidligere Loot Crate, som I kan se på mine tidligere videoer. Eller i mine tidligere videoer. Man kan se at det også fra Funimation, Arise, Ghost in the Shell. Så den, jeg må indrømme, jeg er ikke så meget til rød farve, men jeg kan godt lide t-shirten alligevel faktisk. Den er ret nice. Hvad står der ellers? Motoko, Kusanagi, Newport City, alt sådan noget mærkeligt. Major Field Commander. Den er ret nice, den her. Jeg var da lidt ked af, at den er i rød, men det er fair nok. Jeg kan godt lide den alligevel. Og så er der selve plakaten her. Den tager vi til sidst. Den næste, det er en phone charm, som det plejer altid at komme med. Men det her, de her forskellige, når man får se, man kan gøre sådan her. Det er sådan en faux charm, som der plejer at komme med Loot Anime. Den, og det er med deres maskot, hun ser okay ud. Men jeg må indrømme, jeg har ikke så meget til de her phone charms, fordi jeg kan ikke bruge den til noget. Det er sådan en phone charm. Jeg bruger den som en keyhanger, men selv der er det, at det, jeg har haft nogle tidligere phone charms, og de er sådan lidt, agtige. Fordi de plejer altid at falde af i en keyhanger, så det er ikke særlig god ting. Det kan jeg ikke lide. Men det næste, det er, den er mega nice den her. Det føles lidt squishy. Det er fra Kissinaver. Jeg elsker den her serie. Hvis I ikke kender til den her serie, som hedder Kissinaver. Det er lavet af Studio Trigger, hvilket er guden i min studie. Det er en gudestudie, fordi det er dem, der har lavet, hvad noget, det hedder, for eksempel Evangelion og min yndlingsserie, som hedder, hvad hedder det, Gurren Lagann. Tænker en tog på en Gurren Lagann. Og det er en musemåtte, Studio Trigger. Man kan se her. Den her, den kan jeg også helt klart anbefale, at I ser. Det er en virkelig god serie. Den er meget unik. Den handler om den her, men hedder den her følelse af, når man, når man skader sig selv,
men i virkeligheden så bliver andre, er der også andre, der føler ens smerte. Så man deler ens smerte med hinanden. Og... jeg elsker den her. Jeg elsker den. Den er mega awesome, den her. Oh my god, jeg elsker den. Den her, den er mega god. Crate. Jeg kan godt lide den. Jeg kan rigtig godt lide den her crate. Det var en af de grunde til, at jeg købte den. Jeg plejer altså at købe den, når de er på tilbud. Der plejer altså sådan koder, man kan bruge til at kunne, til at kunne få lidt rabat på deres crates. Nu skal vi se på den her. Det er sådan en plakat. Lad os se, det ligner sådan en mega plakat. Jeg håber, I kan se det hele. Men I kan se her, hvordan den ser ud. Jeg vil gå lidt mere tilbage. Sådan her ser den ud. Og på den anden side, der plejer det altid at være sådan en liste over forskellige ting, der er. Future March, Loot Anime Explores, The Various Ways, Society Can Go Cyberpunk with Future. Så der er rigtig mange gode ting, og jeg må indrømme selv, jeg kan rigtig godt lide den her crate her. Jeg må indrømme, at jeg ikke er så meget til den der t-shirt, men det er okay. Altså, jeg kan godt rigtig godt lide, jeg kan rigtig godt lide Ghost in the Shell-serien. Den elsker jeg. Jeg elsker den serie. Men det var umiddelbart det i hvert fald, der var i det her. Der var mangaen, volume 1, der var Dominatoren, ikke Dim Dominatoren. Det var Dominator, pistolen der. Og så Kisnava, Musemotten, t-shirten og Funcharmen. Så det er sådan okay ting, men alligevel. Jeg må indrømme, at jeg har haft nogle problemer med, med Post Danmark. Når jeg skal sende de her sted, nogle gange så kommer der regning i forhold til told og skat og sådan bullshit. Jeg hader det. Og så nogle andre gange, så plejer jeg næsten aldrig at komme. Så nogle gange er jeg nødt til at skrive til sådan, hey, er der ikke en måde, hvorpå jeg kan track and trace det i Danmark? Men det er bare Post Danmarks skyld, jeg hader den. Men forhåbentlig så fungerer det. Og jeg har nogle andre crates, som jeg viser i nogle andre uger. Men lige nu, så er I nødt til at se på det her. Der vil komme med, sådan en lille hurtig video senere hen, hvor I kan se, hvordan det hele ser ud samlet. Her kan jeg se, her er indholdet af det hele. Så jeg må indrømme, det er faktisk ret nice. Jeg kan rigtig godt lide den her boks. Helt klart. Jeg kan især godt lide den her. Så det ligner sådan en computertastatur her, som I kan se. Det er sådan en computertastatur med en skærm på. Og så kan man stå sådan og lade, som om man... Razer. Nej. Nå. Men det var den her... Månedens, eller ikke den her, men marts månedens loot anime. Og jeg håber, at I var interesseret i at se på det her. Og hvis I har nogle forslag eller nogle andre ting, I gerne vil se, så skriv endelig ned i kommentarsektionen nedenunder. Ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set med, og jeg håber, I kunne lide mine andre videoer. Og vi ses det næste gang.